Det, jeg synes var fedt ved online-undervisning, det var at ligesom få et indblik i, hvad man kunne hernede på Jægers, og hvad vi fik lov til at prøve det, når vi kom herned. Det har været noget nyt, og ikke bare sådan, okay, nu kommer der en, der skal fortælle os noget, ligesom vores lærer. Det har været rigtig godt for eleverne, at vi har kunne arbejde med nogle emner, f.eks. rumfang og det er tegning i algebra. Og så møder de dem herop og ser sådan, okay, sådan kunne man også bruge dem, fordi den måde, vi arbejder med dem på skolen, er jo en helt anden måde. Noget af det, vi taler rigtig meget om inde på Christiansborg, det er jo, hvordan leverer vi nogle svar til de elever, der sidder i et klasselokale i dag og stiller spørgsmålet, hvad skal jeg egentlig bruge det her til? Og der synes jeg, det har været fantastisk at se i dag, at der er nogle elever, hvor man ret tydeligt kan se, de lærer måske ikke så godt ved at sidde stille på en stol. De er virkelig blomstret op ved at få et stykke stål i hånden. Man bruger matematikken på en lidt anderledes måde, end man gør i skolen. Her der regner man alt ud i millimeter. Jeg har lært, at her bruger de y og x og z-aksen. De har roteret den rundt. Så det nye matematik, jeg har lært, det er, at der er en z-akse. Det vidste jeg ikke før. Hver gang, at man skulle bukke en ny ting og skrive det ind på maskinen, så skulle man enten trække fra tykkelsen på pladen, eller så skulle man lægge det til i forhold til, om det var inderbuk eller uderbuk. Jeg synes, det sjoveste ved det her forløb, der, da vi var rundt og se, hvad alle lavede her. Jeg synes, det er sjovt faktisk, fordi at man skal have sådan en sej hjelm på. Det er noget, jeg aldrig har prøvet før. Jeg har så heller ikke lige prøvet at bukke en metalplade, men det var meget sådan maskinen, der gjorde det meste. Jeg har fået et indblik i, hvordan man griber praktisk undervisning an ude i virkeligheden. Altså her til sidst, der stod jeg med en gruppe, hvor en af svendene fra virksomheden, han sad og tegnede svær matematik, men på en praktisk måde, og eleverne de stod bare og lyttede. Og så fik de lov til, efter at have set matematikken, at bukke det stykke plade, som de så var i gang havde lavet beregninger på. Og det er da bare mega fedt. Altså, det er jo det, vi taler om inde på Christiansborg, når vi taler om praktisk undervisning. Og hvordan gør vi noget for de elever, der lærer på andre måder, end bare ved at sidde stille. Så jeg har fået et helt unikt indblik i, hvordan man griber det an ud i virkeligheden. Og det skal jo være en del af løsningen. Hvis vi skal i mål med at få alle igennem folkeskolen med et vist niveau i dansk og matematik, hvis vi er i mål med det, så skal vi også til at undervise på andre måder, end bare røv til sædeundervisning. Og der er det her et fantastisk tiltag, som går i den rigtige retning.